Jeg hedder Jakob Groth, og jeg er komponist. Jeg har levet og skrevet musik i rigtig mange år. De sidste mange år specielt til film og tv-serier, både i Danmark og i udlandet. Som helt enkelt spørgsmål er det fuldstændig rimeligt, at man får betalt for det arbejde, man yder. Og derfor bliver vi nødt til at sikre os en helt fundamental betaling og respekt for kunstnerne.